Vil du med op i skorstenen på Fremtidens Kraftværk? Se dig omkring. Du er lige nu på vej til Avedøreværket i en drone. Vi har i mange år skåret ned for vores kulforbrug, så du kan få grøn el og varme. Nu er beslutningen taget. Om 6 år vil vi være helt kulfri. Klik her og kom med på tur i resten af Kraftværket og se, hvordan vi hver dag arbejder for at gøre Danmark grønnere.